skal pædagogikken generobres i skolen. Tænketank Danmark, den fælles skole og forskernetværket Nøjs udfordrer vores måde at tænke skole på her ved en konference i Odense. Generobring lyder som en kamp, men er der en kamp i skolen? Der er en kamp i skolen og omkring skolen. Nemlig om, hvad der er i forgrunden. Hvad er det vigtigste? Er det undervisning eller er det eleverne? Det tænker man måske slet ikke, øh, man kan adskille, men det gør det faktisk i diskussioner om skolen. Og det, der er problemet ved at sætte undervisning i centrum, det er, altså, at det eleverne, der skal tilpasse undervisningen. Og ikke omvendt undervisningen, der skal tilpasse eleverne. Hvis det er eleverne, der skal tilpasse undervisningen, så får vi et frafald. Vi får simpelthen elever, der bliver demotiveret. Vi får elever, der ikke gider. Vi får elever, der pjekker eller protesterer mod skole. Så selvom at vi godt kan sige, at vi vil gerne sende alle vores børn over til undervisning, så bliver vi nødt til at flytte lidt om på, hvad der er foregrund og baggrund, og så sætte eleverne i forgrunden. Og det betyder, at vi skal have mere pædagogik ind i undervisningen. Hvad betyder det, at vi måler elever og lærer med blandt andet læringsmål? Der har vi jo på mange måder misforstået pointen med at arbejde med læringsmål, fordi det er desværre blevet til, og nu er vi heldigvis også på vej væk fra det igen, men at det handlede om, at læreren havde forberedt en stribe læringsmål for hver lektion eller hvert forløb. Og jeg har selv været ude i klasser, hvor der står sådan noget som 16 læringsmål for én lektion. Og hvor læreren skal bruge 7-8 minutter på at tale læringsmålene igennem inden eleverne, og det kan være 5. klasse, overhovedet kommer i gang med at sige noget eller arbejde. Der er jo mange af dem tabt. Hvornår og hvorfor melder elever sig ud? Elever melder sig ud først mentalt og efterfølger nogen, der melder sig ud, hvis man ikke er kommet. Når meningen ikke er der. Når det meningsløs er meningsløst at være Når man keder sig voldsomt. Eller mistrives socialt. At man ikke har nogen god kontakt til den, der faktisk står og skal formidle stoffet. Lærerne. Eller ikke har god kontakt til dem, man skal spille stoffet sammen med. De jævnaldrende. Vi har gjort noget forkert, og vi skal gøre noget andet. Vi, øh, vi har ikke gjort noget forkert hele tiden og altid, men vi har en overvejende vægt af stillesiddende undervisning i folkeskolen. Røv til stol, tror jeg, øh, det bliver kaldt så pænt. Hvordan kan personalet i praksis inddrage børns perspektiv ja. i undervisningen? Jamen, det er, det, er et, det er et kæmpe spørgsmål. Fordi hvis vi først gør det, når der er en problemstilling sat fast, så er det er faktisk rigtig svært for barnet overhovedet at bruge den stemme, man så giver barnet i den situation. Det, der hedder Voice Research, har undersøgt de her fænomener og kalder det, at blandt andet, hvis man skal tale fra en undertrykt position, som mange af de her børn og unge jo gør, at de kan enten blive shrilled, altså skingre, ud af reagerende hysteriske, umulige at lytte til, eller de bliver tavse. Hvorfor skal pædagogikken gennerobres, og hvorfor skal der skabes en pædagogisk funderet hverdag i skolelivet? Er pædagogernes rolle ikke bare at skabe ro, så eleverne kan lære noget? Pædagoger er der ikke bare for at skabe ro i skolen eller ro i undervisningen. Pædagoger kan meget mere end det. Pædagoger kan tage en nogle helt nye dimensioner med ind i skolen, som mangler at få plads. Det kunne være en en helt anden intuitiv øh, omsorg for børnene. Øh, en anden øh, måde, at øh, den relationer til børnene på en måske mere øh, øh, umiddelbar øh, kontaktfuldhed. Øh, det er i hvert fald det, jeg synes, jeg ser og hører, at øh, de har et helt andet fokus på, øh, automatisk et andet fokus på, at, at skabe kontakt. Og øh, øh, kontaktfuldhed er jo et smukt ord, fordi der er en rigdom, der er mange ting i det. hvor ja. folk det ud for mig? Jamen, i, i kontaktfuldheden med, med et andet menneske, der øh, bliver vi også selv til. Så det vil sige, at det pædagoger jo kommer med, er en mulighed for børn for at blive set og hørt. Det er sådan lidt populært sagt, men det er meget større end det. Det er rent faktisk at skal mærke, at jeg er nogen i, øh, i relationen til den anden, og også mærke, den anden, så jeg mærker mig selv i samspil med den anden. Vi skal have mere pædagogik ind i undervisningen, og hvordan? Ja, det er jo for eksempel sådan noget med at tænke på, hvad kommer eleverne selv med? Hvordan kan vi lave et mødested imellem det, som samfundet har besluttet sig for? De skal kunne sprog, IT, matematiske formler, samfundsorientering osv. Hvordan kan det mødes med det, eleverne allerede kan, eller deres syn på verden, eller deres tilgang i livet, og deres baggrunde, og deres miljø osv.? det mødested, det kalder vi fællesskabende didaktik, og det er faktisk en generobring af pædagogikken i skolen. Både elever og personale lever lange liv i skolen. Hvad kalder det på af forandringer? fuldstændig. Det altså det, det, er, jo, det er det er jo en Arena om, om en, øh, altså, øh, et, et liv. Altså det er jo, det er jo en, en, en arbejdsplads hvor man lever store dele af, af sit liv, så det er jo ikke kun øh, et sted hvor man hvor man hvor man udfører opgaver. Det er jo også et sted hvor man hvor man, hvor man bidrager til skolens måde at være skole på, igennem den måde som man er menneske på og den måde som vi er mennesker sammen på. Altså, så det er jo en, en langt mere øh, øh, organisk øh, forståelse af, af skole, end man måske øh, øh, traditionelt tænker om, om skole. Skolefolk er vant til, at skolen forventes at afhjælpe stort set alle problemer i samfundet. Hvorfor er der en værdi i, at forskere, pædagoger og andre blander sig i skolens liv? Det, der er med det her med at komme til at tale med, med børn og unge, hvis de er i marginaliserede positioner eller skoleproblemer, det er, at det er ikke sikkert, at det lige er den voksne, der kan have den slags samtale, altså den voksne, der nu er involveret i samspillet. Og der har man som forsker... Et er meget privilegeret udgangspunkt, fordi man kommer udefra. Man er ikke fedtet ind i historikken og relationerne, man er heller ikke nogen trussel. Man har ikke nogen myndighed bag sig osv. Så, så øh, det, jeg oplever, når jeg interviewer børn og unge, det er jo et fantastisk frirum, hvor de de blomstrer, de er de er kloge. Øh, og de har rigtig mange skarpe jagttagelser omkring, hvad der har medført, at de nu sidder for eksempel i massiv skoleværing eller i psykiatrien, eller helt uden for normer, altså lovet over mig at sige. Ikke i uddannelse, ikke i beskæftigelse. Men hvordan kan pædagoger og lærere så inddrage børns perspektiv i deres arbejde? Jamen, det er et, det er et, det er et kæmpe spørgsmål. Fordi hvis vi først gør det, når der er en problemstilling sat fast, så er det. Det er faktisk rigtig svært for barnet overhovedet at bruge den stemme, man så giver barnet i den situation. Med inspiration fra andre pædagogiske tænkere, så kunne man sige, at hvis man får tilliden, så bliver der faktisk også mere plads til tålmodigheden. Tålmodigheden over for hvad? Over for det, man ikke kan. Eller for det, som bliver lidt rutinepræget og som godt kan blive til kedsomhed. Det lyder som om, at der er et potentiale til både at være fællesskabende og trivselsfremmende, også for personalets skyld. Ja, ja lige præcis. Altså man, man, man kan sige at det der jo øh, kommer til at ligge som et som, som et et lag under det der, det er netop den, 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 den fælles idéudvikling. Det, at man får en oplevelse af, at man kan være kreativ og, og skabende sammen, og mødepunktet der, det er jo så pædagogikken, det er didaktikken. Altså det er ikke kun et spørgsmål om at få planlagt øh, undervisningsflow eller vælge materialer. Det er faktisk også om et spørgsmål om at få øh, reflekteret over, øh, hvordan man i det hele taget forstår de problemer og udfordringer, som man oplever at have i, i hverdagen. Og at den her ændrede eller øgede forståelse. Øh, nå frem til nye handlemuligheder. Hvis der skal være mening at fylde i de lange skoleliv, så er der brug for andet og mere end at fokusere på gode karakterer og pisa konkurrence. Hvilke stemmer har relationer, leg og livfuldhed i dagens skole, og er der plads til mere? Pædagogerne bringer den her stemme ind, for eksempel hvor relationer er et mål i sig selv, hvor leg, god leg er et mål i sig selv, hvor samvær, det er også et ord, jeg hører pædagoger sige, er et mål i sig selv. Øhm, og det, er det jeg kalder livfuldt, det er mere end læring. Jeg hører også det perspektiv som en slags sult efter noget. Ikke mindre teoretisk, men mere levet, fysisk, ja. praktisk og sanseligt. Ja, lad os få, det ind. Lad os få noget mere øh, rør at gøre øh, ind i skolen. Rør at gøre med omgivelser og ting, men også med hinanden. Altså, man, der var en pædagog, der har sagt til mig, at man må godt være lidt rar. Øh, man må godt give et kram. Øh, altså, skole er også bare et sted, hvor vi bare... Et sted, hvor børn er en stor del af deres øh, dag. Der, der skal simpelthen bare være rart at være. Øh, og, og det kan vi gøre på mange måder, men den menneskelige dimension, den, den er virkelig, virkelig øh, vigtig ind i. At alle børn øh, oplever at få tilbudt et, øh, et rart sted at være, så mange øh, timer om dagen, om de så skal lære eller ej. Men vi har en samfundsorden, der definerer, at de skal være der så mange timer. <laughs> øh, og børn i dag er så meget i institution, så, øh, så vi skal tage hånd om mange flere øh, dimensioner i deres institutionstid, end man måske har skulle øh, tidligere. Det er ikke nok at holde taler om pædagogikens nødvendighed. Det skal kunne omsættes i praksis. Hvordan gør man det? Gro, du taler om et bredt didaktisk pædagogisk rum ja. og en ændring. Hvad går det ud på? Men det går jo ud på, at vi i langt højere grad og meget tidligere i, i skolens øh, virke for øh, talt om hvordan integrerer vi øh, børneperspektiver og elevperspektiver på det vi, vi har altså det vi gør i skolen vores praksis og vores organisering, vores udvalg af kurikulum vores evalueringsmetoder osv. og og at vi forsøger ikke kun at give dem her med bestemmelser medinddragelse, men at vi også i, i højere grad kan anlægge et elevperspektiv på de beslutninger vi tager. Så det, det går i to spor. Det ene er at give stemmen til børnene tidligere. Uh, altså ikke kun når de kommer i udskolingen, hvor der er flere, der uh, arbejder med elevinddragelse ind i indskolingen, men altså også gør de i indskolingen. Men også i højere grad at kunne lave det her perspektivskifte. Det er en didaktisk-pædagogisk praksis, hvor vi uh, anlægger et elevperspektiv på det, vi nu sætter i gang. At anlægge et elevperspektiv er en flot sætning. Ja. Hvad betyder det i praksis i skolen? Det betyder jo, at. Øh, fra at undervisning og didaktik og pædagogik bliver noget, vi voksne udtænker i et professionelt rum med vores teorier og vores begreber, at det i højere grad bliver en åben dialog, hvor vi forsøger at involvere livsperspektiver. Og det er enten at anlægge dem ved at sige, hvad vil Sebastian sige til den her? idé. Hvad vil Emma sige til den her idé? Eller hvordan kan vi til gode se vores børn med dysleksi? Eller hvordan kan vi til gode se vores børn med ADHD, når vi laver sådan en undervisningsforløb? Hvordan kan vi til gode se de børn, der har en meget høj IQ for eksempel? Så vi anlægger forskellige typer af elevperspektiver på et eller andet, vi er i gang med at planlægge. Det kunne jo være den ene måde at gøre det på, og det andet er at have dem med og sige, nu skal vi arbejde med det her fag eller det her emne eller det her fokus, hvordan skal vi gøre det? Hvad kunne I tænke jer at arbejde med? Hvad for nogle kilder skal vi bruge? Hvad for nogle vinkler kunne der være i spil? Hvordan kan personalet skabe en pædagogisk funderet didaktik? Jamen det kan man jo øh, gøre ved, at man i, høj, i langt højere grad er, er, er sensitiv over for elevernes perspektiver på, hvordan de oplever forhold i, i deres hverdag. Der kan man jo for eksempel arbejde med med at, med at invitere elevernes perspektiv på på altså få dem til at være medtænkere eller medudviklere på på undervisning. Altså det kan være at det, at, man, at man i høj grad medtænker deres perspektiver i i forhold til evaluering af undervisning. Altså at man, at man bruger deres perspektiver, deres synspunkter, deres oplevelser til at informere den måde, man for eksempel forbereder undervisningen. Sådan så at man, at man, at man dermed optimerer betingelserne for, at den undervisning, man så går ind og, og udfører sammen, det er også noget, som, som matcher elevernes ønsker og, og, og deres behov. Vil det sige, at du siger, at, at elevens i centrum eller børnenes perspektiv ikke bare er et slagord, men øh, en, en, en praktisk didaktik? jeg vil sige, der, altså hvis du kigger på de problemer og udfordringer, som, som vi har på skolen, for eksempel med, med skoleværing og, og sådan noget, øh, og, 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 mobning også, som, som, som både Gro og, og Helle har, har talt om i, i dag. jamen så, så, så er der simpelthen så, så mange ting i, i det, som man, som man, som man kan arbejde med med langt højere øh, øh, kvalitet, hvis det er, at man rent faktisk er nysgerrig og, og på, på børnene, og man virkelig anstrenger sig på at forstå, hvad det er, de tænker, oplever og, og føler, i stedet for at det er de voksne, som, som altid får lov til at definere og bestemme, hvordan øh, noget skal forstås. Det, at vi skulle generobre pædagogikken, lader til, at være en overskrift, som, folk, som fagpersoner kan skrive sig ind i, og som de tænker, ja, det er der mange på, eller det vil jeg i hvert fald gerne høre om, det piger min nysgerrighed, eller jeg har faktisk noget, jeg kan bidrage med, og det giver håb. Det der fantastiske og fandens liv, hvordan skal det leves hen i skolen? så kommer jeg til at smile, fordi jeg synes, det skal leves med et smil. Altså, tænk, hvis man havde det som ambition, at skolelivet skal øh, være Altså et liv, hvor vi øh, smiler, Og det, øh, uden at blive lalleglade, men øh, ja, jeg skal i skole, og nej, det har været dejligt at være her. Konferencen havde en særlig form. Emnerne blev behandlet i samtalecirkler, som er mere grundige end de fleste konferencer tilbyder. Deltagernes mange idéer blev derefter bearbejdet. Konferencen blev dermed en demokratisk samtale om dannelses- og uddannelsespolitik. Du kan læse mere om Tænketank Danmark, den fælles skole, og forskernetværket Noise på deres Facebook og hjemmesider. Center for Rummelighed har hjulpet ved at lave denne film. Vi håber, at I vil være med til at give pædagogikken en ny plads i skolelivet. Konferencen havde en særlig form.